Den lille prins, kapitel 15. Den sjette planet var ti gange så stor. På det boede en gammel herre, der skrev tykke bøger. Nå, der, der har vi nok en opdagelsesrejsende, udbrød han, da han fik øje på den lille prins. Den lille prins satte sig op på bordet og pustede lidt. Han havde allerede rejst så forfærdeligt længe. Hvor kommer du fra? spurgte den gamle herre. Hvad er det for en tyk bog? spurgte den lille prins. Hvad bestiller de her? Jeg er geograf. Hvad er det for noget? Det er en videnskabsmand, der ved, hvor alle have, floder, byer, bjerge og ørkener ligger. Det var interessant, sagde den lille prins. Det var da endelig en rigtig bestilling. Og så så han sig om på geografens planet. Han havde aldrig set en så imponerende planet hvor er det dog en dejlig planet, de har. Er der også stor have på den? Det ved jeg ikke noget om. Åh, oh. den lille prins var lidt skuffet. Men så bjerg da. Det ved jeg skam ikke noget om. Og byer og floder og ørkner. Det ved jeg skam heller ikke noget om, sagde geografen. Jamen, de er jo geograf. Netop, sagde geografen. Men jeg er ikke opdagelsesrejsende. Der har i højeste grad brug for opdagelsesrejsende. Det er ikke geograferne, der foretager optællingen af byer, floder, bjerge, søer, haver og ørkter. Geografen er alt for betydelig en mand til at strejfe om. Han forlader ikke sit studerværelse, men her modtager han sine opdagelsesrejsende. Han spørger dem ud, han skriver ned, hvad de kan huske, og hvis geografen synes, at en af dem kan huske interessante ting, indhenter han oplysning om vedkommendes moralske habitus. – Hvorfor? – Fordi en opdagelsesrejsende, der lyver, fører til en masse katastrofer i geografibøgerne. Det samme gælder opdagelsesrejsende, der drikker for meget. – Hvorfor? spurgte den lille prins. – Fordi fuglefolk ser dobbelt, og så kommer geografen til at skrive to bjerge op, hvor der kun er et. Så kender jeg en, der ville være en meget dårlig opdagelsesrejsende, sagde den lille prins. – Det er muligt. Men hvis nu den opdagelsesrejsendes moralske vandel synes at være i orden, underkaster man hans opdagelser i nærmere undersøgelse. Rejser man ud og ser efter, om det passer? Nej, det bliver for indviklet. Man forlanger, at han skal komme med beviser. Hvis der for eksempel er tale om et bjerg, forlanger man, at han skal medbringe store sten derfra. Geografen kom pludselig i stærk bevægelse. Men du, du kommer jo langvejs fra. Du er opdagelsesrejsende. Nu må du beskrive din planet for mig. Og geografen, der havde slået op i sin protokold, gav sig til at spise blyant. Først nedskrev man de opdagelsesrejsendes beretninger blyant. Man venter med at skrive det rent med blik, til han har leveret sine beviser. Nå, begyndte geografen sit forhør. Åh, sagde den lille prins. Hjemme hos mig er der ikke særlig interessant. Det er sin ganske småt. Jeg har tre vulkaner, to virksomheder og en udslut, men man kan jo aldrig vide. Nej, man kan aldrig vide, sagde geografen. Jeg har også en blomst. En blomster skriver vi ikke op, sagde geografen. Hvorfor I ikke? Blomster det er det smukkeste, man har. Fordi blomster er ephemeriske. Hvad betyder ephemeriske? Geografibøger? sagde geografen, at de værdifuldeste af alle bøger. De bliver aldrig forældet. Det er meget sjældent, at bjerg skifter plads. Det er meget sjældent, at hav ud. Vi skriver om de evige ting. Jamen, udslugte vulkaner kan vågne op igen, afbrød den lille prins. Og hvad betyder efemerisk? Om det er en ildsbrudende eller ej, det er også det samme, sagde geografen. For os er det bare bjerget, der tæller og det forandrer sig ikke. Men hvad betyder efemerisk? spurgte den lille prins, som aldrig i sit liv havde lavet sit spørgsmål ligge, når han engang havde stillet det. Det betyder, det der trues er snarlig forsvinden. Trues min blomst, der er snarlig forsvinden? Ja, det gør den rigtig nok. Min blomst er efemerisk, sagde den lille prins til sig selv, den har kun fire tårne at forsvare sig mod verden med, og den havde ladet blive tilbage helt alene derhjemme. Det var første gang, han fik anfægtelse, men han fattede af dem mod. Hvad vil de råde mig til at besøge? spurgte han. Planeten Jorden, svarede geografen. Det er en meget anset planet. Og den lille prins drog bort. Han tænkte på sin blomst.